Mikkel Mark Jensen, der har fået passeret John Nielsen. Ja, faktisk rigtig fint. Ja, så kommer John tilbage. Ja, det gør han. I den var igen. En halv omgang uden de store skabelstopper, man siger. Altså start nummer 60, Dennis Lind, som har et problem, men det behøver ikke at være noget særligt. Altså, roligt. Det behøver ikke at betyde noget som helst faktisk. Mikkel Mark ligger efter på en, hvad bliver det, så 5. plads? 6. plads. John Nielsen. Så det vil sige, at Magnussen skal hele Kasper Elgaard. Ved du hvad? Det går langt, synes jeg.